Hej, jeg er til opgave 2. Og hvis vi starter, så hedder den altså, at vi differentierer en differens, vi differentierer hvert led for sig. Hvis vi tager, først så har vi en sætning, som lyder følgende, at h af x er lig med f af x plus minus gx. Det er heroppe, vi er. Og så har vi den samme, bare med mærke, hvor det er h mærke x er lig med f mærke x plus minus g mærke x. Det vil altså sige, at vi har bygget om og har sagt, at vores h-mærke er det samme som vores f og g-mærke, som er to differentielle funktioner. Vi viser så denne, og det er så det, vi skal bevise. Yes. Hvor vi siger, altså vi har altså en sætning, som lyder, at delta y divideret med delta x. Og her sætter vi altså vores h ind til starten, som hedder hx, h parentes x plus delta x parentes slut minus hx divideret med delta x. Nu vil vi så sætte på ind på vores h's plads, så kan vi så sætte vores to differentielle funktioner, som er f og g. Det vil sige, at sætningen kan så lyde f parentes x plus delta x parentes slut plus g parentes x plus delta x parentes slut minus fx plus gx divideret med delta x. Vi bytter så om på de to differentier, så f og g står sammen. Det vil altså sige, at vi kommer herned, det vil sige, at sætningen så lyder f parentes x plus delta x parentes slut minus fx plus gx plus delta x minus gx divideret med delta x igen. Nu kan vi så splitte de to differentier, så vi kan regne hver ved sig i hver sin brøk. Vi gør hernede, og der siger vi altså f parentes x plus delta x parentes slut minus fx divideret med delta x. Og det var jo så den første brøk, og denne brøk, så vil sige, at vi er plus g plus, og så kommer brøken, yes, g parentes x plus delta x parentes slut minus gx divideret med delta x. På den måde har jeg altså bevist, hvordan man udregner gangværdien af sekanthelheden via differens. Nu vil jeg altså godt snakke om tretrinsreglen. Og tretrinsreglen er en metode til, hvordan man differentierer funktioner. Den er en kombination af afsnit med funktionstilvækst, differenskoefficient og differentialkoefficient. Tretrinsreglen består, som navnet antyder, af tre trin. Det første trin, som vi ser heroppe, ligger så op ad trin 2, som er en reducering af vores trin. Og den lyder altså på, at vi siger, at delta y er lig med f parentes x0 plus h parentes slut minus f x0. Og det er det som forkortelse, eller det er sådan ikke en forkortelse, det er en reducering, hvor vi så siger, at delta y divideret med h er simpelthen lig med f parentes x0 plus h parentes slut minus f x0 divideret så med h. Yes. Hvis vi tager trin 3, så er det lidt det samme, som vi egentlig har gjort i det første med differentierende, med at differentiere. Hvor vi der har vi altså også gangværdien, hvor vi siger f mærke x0 er lig med gangværdien til vores as, som vi ser i det billede førhenværende opgave, er lig med gangværdien, som altså også er vores h, som så er gående med. Så vi går ned og kigger her, kan vi også se, at det er det samme, vi har gjort i førhenværende opgave, hvor vi har sat vores f og vores g til differentier for h. Yes. Hej, nu vil jeg så snakke om differentialkoefficient. Og når man regner med differentiere, når man differentierer en funktion, finder man så den hældning i en bestemt form. Den hældning, man finder, kaldes differentialkoefficienten i punkt. Hvis man nu gør h mindre, så nærmer hjælpepunktet sig vores faste punkt, og så vil sekanten komme til at ligne tangenten mere og mere. Herover, eller på grafen her, der indtegner tangenten af tre sekanter. Her. Kanter lavet ud fra forskellige h-værdier. Det vil sige, at hvis vi lader de her h-værdier blive uendelig lille, så vil sekanten nærme sig til den mere og mere. Det er det, der er tricket i differentialregning. Vi finder differentialkvoten, og så ser vi, hvad der sker, når h bliver uendelig lille.
bihorisontal form, kalder vi så differentiel koefficient. Og det svarer til tangentens hældning. Det er at sige, at man siger, at differenskoefficienten er grænseværdi af differenskvoten for h gående mod 0. Vi skal bevise sætningen 3,8 en konstant gange funktion. Og det lyder, at man differentierer en konstant gange en funktion ved at lade konstanten stå og differentiere funktionen. Vi ved, at g det er en differentiabel funktion, og k det er en konstant. Og vi kigger altså på de her to funktioner. Og vi har f mærke i x af x lige med k gange g mærke af x. Og vi lærer x være x0. Det her lader vi simpelthen vide, fordi vi ikke ved, hvad x er. Og det vi får at vide igen, det er at g er en differentiabel funktion. Det med at det vil sige, at g er en differentiabel i x0 med en bestemt differentialkoefficient, det vil sige hældning, g x i x0. Det vil sige, at vi ved, at når g har en tangent i x0, når g står i x0, så har den altså en tangent. Det kan skrives simpelt op gennem trecentreglen. Vi har vores faste punkt g mærke, som er x0. G mærke har en y-værdi, som selvfølgelig passer til, og først så kan vi skrive g mærke parentes x minus h, og h det er altså den her x-tilvækst, minus g i x0. Vi har altså to punkter ved siden af hinanden, de her to punkter, og det første trin i trecentreglen udregner forskellen mellem disse to y-værdier. I trin 2, der dividerer man med x-tilvæksten, det vil sige, at den har vi så valgt at kalde h. Og resultatet af det her, det er hældningen på sekanten mellem de to punkter på grafen. Og i trin 3, der går vi igen lader h gå mod 0. Og når de to punkter nærmer sig hinanden, så nærmer sekanthældningerne sig også. Da g igen den var differentiabel, så ved vi også, at sekanthældningerne, når de nærmer sig, så nærmer de sig tangenthældningen. Det vi ved, det er så, det der står hernede, det er, at når g x minus h minus g x0 divideret med h, så bliver det g mærke x0, når h går mod 0. Ovenstående, alt det her, det har vi altså fået oplyst fra start af. Og det vi så rigtig gerne vil vise, det er simpelthen, at f mærke x giver k gange k gange g mærke i x, som så er differentiabel i x0. Så vi har trin 1, det er forskellen i y, det vil sige funktionstilvæksten. Det vi gør, det er simpelthen at sætte forskellen ind mellem de her to. Vi har forskellen, det vil sige f mærke x0 plus h, den har vi simpelthen lagt til herover, så vi finder forskellen på de her to led. Og det vi har gjort, det er simpelthen at sætte x0 ind på x's plads, så vi har sagt k gange g mærke x0 plus h, k gange g x0 osv. Men de her to led, de har begge en fælles faktor, simpelthen k gange på de her to led, så derfor kan vi sætte k uden for parentesen i det her resultat, som selvfølgelig er vist heroppe, og vi indsætter så resten selvfølgelig i parentesen. Simpelthen, at vi tager det her led og sætter ind foran i parentesen med g, og det samme herover. I trin 2, der udregner differentialkoefficienten, det vil sige sekanthældningen, og den har vi så igen sat heroppe, hvor k, det er simpelthen den vi har heroppe fra, hvis vi kigger. Det her resultat, det er forskellen i y, den har vi sat ovenover i tælleren, og så er nævneren x-tilvæksten på. Trin 3, det er så grænseværdien. Det vi har gjort, det er simpelthen at omskrive det her, og det må vi gerne, fordi der er en regneregel, der lyder, at a gange b divideret med c er det samme som a gange b divideret med c. Og hvis man kigger herop, så har vi haft k op i tælleren, men den har vi rykket ned ved siden af, ligesom man kan rykke a ned ved siden af, simpelthen ved at følge regnereglen. Så nu har vi k ved siden af, men vi har stadig divideret det her divideret i h.
Nu vil vi så igen se, hvad der sker, når x-tilvæksten h den går mod 0. Og den første faktor, det er simpelthen k, og den skal egentlig bare stå igen her. Den skal bare stå som den er. Og vi ved ikke noget om g nu, andet end den er differentiabel. Og derfor, som vi regnede op heroppe ovenover, så ved vi, at når det her står der, så bliver det g-mærke, parentes x0, når h går mod x. Så den skal egentlig, den her store brøk, den skal egentlig bare blive det her. Det vil sige, at vi ender med at stå, altså det er det her, der ender med at stå, og det er så den grænseværdi. Og da vi egentlig har bare taget et tilfældigt punkt, der hedder x0, så kan vi også bare skrive f-mærke, og skrive f-mærke x lige mod k gange g mærke i x. Og så har vi bevist den ting. Jeg vil nu vise et konkret eksempel, hvor jeg udregner den afledte funktion af en selvvalgt funktion. Og funktionen den lyder 1 divideret med x plus 4x i anden. Jeg anvender her de 3 sætninger, vi har bevist ovenfor. Og sætningerne det er g af x plus minus h af x, og 2 af k gange gx, og den sidste er 1 divideret med 3. Og i den her funktion så ses alle 3 sætninger, og jeg har startet med at plotte funktionen for at ligesom se, hvordan den ser ud. Det kan ses her. For at differentiere sætningen, så starter jeg med at bruge den første regel, som er gx plus minus hx. Og reglen den siger, at man skal adskille funktionen og udregne den afledte funktion hver for sig, så vi har 2 dele. Der er den her del, og så den her del. Og det gør jeg så her. Og så bruger jeg regel nummer 2, som er 1 divideret med x, som fortæller mig, at hvis vi har at gøre med et udtryk, som hedder 1 divideret med x, så kommer den afledte funktion til sådan her ud. Minus 1 divideret med x i anden. Og så bruger jeg udregner jeg den sidste, differentierer jeg det sidste led, som så siger, at jeg skal trække 2 som er og ned foran, og så kommer den afledte funktion til at lyde minus 1 divideret med x i anden plus 8x. Og så laver vi et konkret eksempel for at vise tangentens hældning. Her sætter vi et tilfældigt tal ind på x's plads, og her har jeg sat 1 ind på x's plads. Så kommer det til at stå minus 1 divideret med 1 i anden plus 8 gange 1. Og det giver 7, og det vil sige, at hældningskoefficienten for tangenten er 7 i punktet 1,f1. For at kunne tegne den her tangent, så bruger vi formen for den rette linje, som er y er lig med ax plus b. Og her indsætter vi så vores hældningskoefficient, som vi lige har udregnet, som er 7. Og så for at finde b, så isolerer vi b, og det gør vi med minus med ax på begge sider, og så kommer det til at stå b er lige med y minus 7x, fordi vi har 7 fra, som vi udregnede før. Og så går vi tilbage til vores afledte funktion, hvor vi indsætter 1, fordi 1 er vores punkt. Så får vi 5, og det vil sige, at vores punkt det er 1,5. Så har vi alle tallene, så kan vi indsætte også 5 i vores så kan vi indsætte 5 i vores funktion. Så kommer den til at hedde b er lige med 5 minus 7 gange 1 divideret med b er lige med 5 minus 7 gange 1, og det giver så minus 2. Og så funktionen for vores rette linje er y er lige med 7x minus 2. Og så kan vi plotte den for at se, hvordan den ser ud i forhold til vores afledte funktion. Og der kommer den til at ligge her, og så kan man se, at den går op her 1 og 5.